Når nogle af verdens mest magtfulde mænd og kvinder sætter sig til bordet i FN's hovedkvarter i New York, så bliver det ved borde og stole af dansk design. Den prestigefyldte Finn Juhl-sal står nemlig i disse dage foran sin renovering. Og det er jo altså her af de sidste uge, at det blev annonceret, hvem der får æren af at lægge design til salen i de næste mange år. Godmorgen og velkommen til Kasper Salto og Thomas Sigsgaard, og tillykke. Ja, tak. Det er jo jer, der har fået den her opgave, men kan vi ikke lige prøve at kort forklare, Kasper, hvad er det, at opgaven går ud på? Det gik jo ud på at tegne de borde og de stole, som skal ind i den nyrenoverede Finn Juhl-sal i FN i New York. Ja, så I har altså fået lov til at indrette med borde og stole. Det må jo være nærmest jeres livs bedste ordre. Hvad tænkte I, da I fik at vide, at det var jer, der skulle designe det her? Jamen altså, det fik vi jo meget pludseligt at vide. Og optakten til var næsten nervepirrende. Og i virkeligheden har der også gået flere måneder faktisk, fra vi afleverede projektet her hjemme i Danmark foran et dommerpanel, og så til offentliggørelse af, hvem der var vinder. Så jamen, der gik mange tanker gennem hovedet der. Altså, det var virkelig en nervepirrende næsten oplevelse. Men nu siger du, det var meget nervepirrende, men hvordan var afsløringen, den kom? Fordi det var jo lidt på en speciel måde. I vidste jo ikke noget på forhånd. Nej. Det er også første gang, vi har oplevet sådan noget. Vi har ikke prøvet at, ja, som Thomas siger, vente i 2 måneder på at få et så afgørende svar på noget, der kommer til at have så store konsekvenser for ens arbejdsliv efterfølgende. Og det var på Museum of Modern Art i New York på MoMA, hvor dronningen, den danske dronning, afslørede det, og I har sagt, det var nærmest ligesom en Oscar-ceremoni at være med til. Jamen det var det faktisk. Ja. Altså, hele den måde optakten var lavet på, med auditoriet her, hvor der var samlet jeg ved ikke, hvor mange der var, 50-100 mennesker. Og så den måde, som dronningen hun fik overleveret kuverten på, og hun skulle med en snort åbne den. Og det hele gik jo så langsomt, så vi sad jo og talte mikrosekunder, ikke? Og ventede på de her første navne, som hun læste op. Hvorefter vi får vores navne at vide, og nærmest ikke tør at tro på, det er vores navne. Hvor jeg kan huske, Thomas og jeg, vi rejser os op. Vi kan ikke rigtig huske, hvordan vi kom op på scenen. Og så videre, så videre. Altså, ja. Men du står jo så med ordren her, og lad os lige prøve at se et billede af Finn Juhl-salen, som jo altså den sal, I skal designe møbler til her. Det her, det er jo så salen, som den ser ud i øjeblikket. Ja, og den skal jo så renoveres grundigt. Når man nu kigger på den her sal, tænker man så sit design ind i den gamle sal her? Ja, det gør man jo i høj grad, og det kan man også sige, at det gør opgaven lidt anderledes, end vi normalt laver. Når vi laver stole, så er det jo en stol til, selvfølgelig et bestemt formål måske, men ikke som i det her tilfælde til et bestemt sted. Og det gør jo, at der er en hel masse ting og sager, man skal forholde sig til, og ikke mindst også Finn Juhl som person og hans måde at gå til design på, fordi han jo selvfølgelig præger salen meget. Nu det billede, vi lige så, det er ikke helt sådan, som det ser ud nu. Det er faktisk en stor byggeplads, men det var netop de billeder, vi kiggede meget på, for at se, hvordan loftet og vægge, og ikke mindst, er lavet af Finn Juhl i sin tid. Vi har også lige et billede af, hvordan salen kommer til at se ud, når den engang bliver færdig. Tænker man også noget over de mennesker, der skal sidde i de her stole? Altså tænker man over, hvilken position det er, de har, at de skal sidde og træffe vigtige beslutninger? Er det også noget, der indgår i hele designprocessen? Jamen helt sikkert. Det er det. Hvad hedder det? De stole, som vi har tegnet, skal lige siges, det er altså i gåseøjne kun dem, som står nede i center af salen. Det vil sige rundt om det, som vi kalder for sekretariatsbordet. Alle de andre stole, alle dem, der står rundt om alle de hesteskoformede borde, det er Finn Juhl-stole, der bliver genproduceret af One Collection. Så vores stole, det drejer sig faktisk kun om 10, 12, 14 stole i alt, som skal laves. Lad os lige prøve at se, fordi vi har faktisk også en lille animation af hvordan stolen her kommer til at se ud. Og nu den her stol, den er jo specialdesignet til FN's hovedkvarter. Ja. Er det noget, der også kommer i produktionen, sådan så også almindelige mennesker kan købe det? Jamen det håber vi jo meget på, men det ved vi ikke rigtig lige nu.
Men vi håber meget på, at den producent, altså One Collection igen, kommer til at kunne producere den, så de kan sælge den. Så jo, det er klart et håb. Og nu er det jo ret stort, Thomas. Hvad kommer den her opgave til at betyde for jeres fremtidige karriere? Jamen, det er også noget af det, som har været den der rusjetur, vi har været igennem her den sidste uge. Og vi kom hjem i går fra New York også, så vi er sådan lidt jetlagget også. Men det er klart, vi tænker jo, nu er der plads til, og vi skal ind på tegnestuen om lidt, der ligger lige her bagved, ikke? Så der skal vi samle tankerne og prøve at finde ud af, hvad... Og der ligger også nogle mails allerede, ikke? Fra derovre fra, ikke? Så der bliver forhåbentlig meget, og i hvert fald vil vi jo selvfølgelig gøre alt for, at hvis der er nogle chancer og muligheder, så skal vi være parate, ikke? Og, ja. Og hvad tænker du om fremtiden, Kasper? Jamen, jeg har det sådan nu. Jeg synes, Thomas og jeg, vi har sammen har kæmpet ret godt for det. Så jeg føler, at med den her opgave, der tror jeg faktisk, at vi går en lys fremtid i møde. Det er i hvert fald også en lys fremtid for dansk design i det hele taget. Kasper Salto og Thomas Sigsgaard, tusind tak fordi I kom. Ja, tak.